Jeg er topmotiveret, og jeg er sådan, der skal bare igennem det her. Det var rigtig, rigtig godt. Altså, opleve, hvor spændende det er. Det er jo gået bare sådan rigtig fint, stille og roligt, synes jeg. Det var en rigtig god fødsel. Jeg kom med en stor frygt om det at føde, men jeg gik derfra og følte mig sådan meget motiveret. Så må jeg jo bare gøre noget for at forberede mig på, at jeg kan trykke. Det gode ved kurset har været sådan hele den mentale del, at man har været bevidst om, at man kan godt styre sin krop eller have kontrol over den, når man er i sådan en fødsel. Hele teorien bag Anja Weiss tilgang gav rigtig god mening for mig. Det var ligesom det, som jeg fandt ud af på kurset, at ja, det er ikke bare sådan et, hvor man ligger sig ned, og så løber jordmoren rundt og siger, nu skal du gøre dit og datten, og så skal man have en mega smertestilling og sådan noget, men at man faktisk selv kan arbejde med. Og så var det spændende at finde ud af, at en fødsel var sådan en meget fysisk, kropslig oplevelse, sådan, der kunne hænge lidt sammen med nogle ting, som man oplever omkring seksualiteten også. Men jeg synes, det bliver spændende at opleve min krop i fuld aktion. Det jeg har fået ud af, det har været det, og hvad man kan gøre aktivt selv med fødsler. Det er jo det, jeg er interesseret i, for hvis det ikke noget om fødsler, da jeg blev gravid. Så det, jeg først og fremmest fik ud af det, det var, at jeg blev tryg omkring det her med at føde. Før at jeg var på kurset, der var jeg direkte rædselsslagen ved tanken, at jeg havde været skruk i årevis. Man har altid tænkt, men det der med at føde, det kommer til at gå helt galt, fordi jeg har så lav en smertetærskel simpelthen, så det bliver forfærdeligt. Jeg synes virkelig, at jeg føler mig meget velforberedt, efter jeg har været på kurset, og jeg har været igennem det her hjemmetræningsforløb også. At have været hele kurset igennem, og vidste sådan mentalt nu, hvad der skete, og hvad jeg kunne gøre, og sådan noget. Jeg oplever at få en mere aktiv rolle, og jeg oplever, at jeg har mere kontrol over, hvad der skal foregå. Det der med vejrtrækningen, når vejrene kom og sådan noget, det fungerede rigtig, rigtig fint. Og så havde jeg sådan til sidst, da jeg endelig fik lov til at gå, og jeg kom i pressefasen, så sagde jordmoren sådan, husk nu at slappe af underlivet og sådan noget. Og så tænkte jeg bare, åh, hesteøvelsen. Så jeg sad der og lavede med læberne og sådan noget, så det var ret morsomt faktisk. Så på den måde, så fungerede det rigtig godt. Altså, der er hele tiden, der kom sådan, nej, nu skal jeg gøre det, og nu skal jeg gøre det, og sådan noget. Ikke? Jeg var ikke et øjeblik tvivl om, det ville være hårdt arbejde, og det nok heller ikke ville være uden følelser for, hvad der skete i ens krop. Så jeg har hele tiden været fokuseret på, at det handlede om kontrol. Men altså, jeg vil selvfølgelig bruge åndedrætsteknikken til smertelindring, så det, den vil jeg jo selvfølgelig holde godt fast i. Jeg har mærket en stor interesse for begge jordmøder over, hvordan jeg håndterede V'erne og hvilke teknik jeg brugte. Jeg nåede at blive smertelindret med en epidural den sidste del af min fødsel, og da den holdt op med at virke, der skulle jeg så igen have gang i teknikken, og der hjalp den mig helt ekstremt meget. Og det var selvfølgelig, fordi jeg også var blevet så god til den i alle de dage, jeg havde brugt den op til. Men det er helt klart, teknikken hjalp mig til at holde fokus. Det jeg har fået ud af, det har været det, og hvad man kan gøre aktivt selv med fødsler, det er jo det, jeg er interesseret i, for hvis det ikke noget om fødsler, da jeg blev gravid. Jeg gik i træningslejre og lavede de øvelser, som hun anbefalede, og det betød, at da min fødsel gik i gang, så gik jeg også i gang med at bruge dem. Vejrtrækningerne under V'en, det overfladiske åndedræt, havde jeg meget, meget stor glæde af. Jeg havde syntes, at det måske var lidt omstændigt, når jeg øvede det, men og faktisk syntes, at det var svært at holde det længe nok, og sådan, men selvom at min vejr var forholdsvis lang, så når der først var en V, så synes jeg, det virkede utrolig naturligt at gøre det. I hele V-fasen kunne bruge teknikker med at trække vejret, og sådan ligesom at have kontrollen over sin egen krop, og være med, uden at man sådan blokker helt fra. Ikke? Jeg oplevede ikke smertefuldt. Det var ikke noget, jeg blev bange for. Det var ikke noget, jeg havde lyst til at flygte fra. Jeg havde haft en fornemmelse af, at det ville gøre sindssygt ondt. Ikke? Altså, jeg tænkte, ikke at jeg var bange for det, men jeg havde bare troet, at smerten ville være helt anderledes. Altså, og det synes jeg slet ikke. Altså, det synes jeg var en stille og rolig sådan oplevelse egentlig. Kvinder, vi har nogle kroppe, der kan noget, som er helt utroligt, ikke? Men man tror det slet ikke. Ud og øv jer på smertefri fødsel, sagde jeg. Det var et hilsen.